Kan jeg anbefale en plade, eller hvad? Eller fuck det. Jeg vil bare gerne anbefale jer alle sammen, begynde at snakke lidt mere sammen, have det fedt sammen. Snakke om jeres problemer, hvis der er et. Og så snakke til hinanden på en pæn måde, en ordentlig måde. Så løser jeres problemer, i stedet for at fejle dem under tæppet. Så får vi det fedt alle sammen. Og så have en fed dag, husk at bruge cykelhjelm. Og så hører den plade med Savage Rose, der hedder Tameless. Der har jeg det rigtig godt.